Hvis jeg skal sige noget ultrakort, så er det, at jeg har lært at trække vejret. Mit navn det er Torbjørn, men jeg kalder mig Bisse, og jeg laver musik og skriver sange. Måske den anden rækkefølge. Jeg er der klar scene. Holder mig på 2 meters afstand fra menneskehed. Jeg lever sådan lidt uden for samfundet i en vis forstand, fordi at jeg ligesom lever i min lille enkeltmandsvirksomhed og laver min musik herhjemme. Og så på den måde har jeg jeg har ikke rigtig været berørt af krisen så meget, men så har det jo været meget inspirerende at sidde udefra og se samfundet ligesom gå i stå, og nogle folk gå i panik, og i hvert fald medierne gå i selvsving. Det har været meget, altså det er forkert ord at bruge, men det har været ret morsomt at skrive den der plade. Det har jo været meget alvorligt for de 600 mennesker, der er døde af det, så det er jo ikke noget at gøre grin med, men det har jo været vildt at opleve, hvordan at alt handlede om den her virus. Og jeg vil sige, den store erkendelse for mig med den her krise, det har jo været erkendelsen af, at der er ikke nogen voksne til stede. Altså, der er ikke nogen, der har en eller anden kur til det evige liv, eller en eller anden vaccine, som man lige kan trylle frem, når der kommer sådan en virus. Der er ikke nogen voksne til stede. Der er små og store børn i den her verden, og vi klarer så godt vi kan, og lave regler for hinanden for at prøve, og ligesom ikke at træde hinanden for meget over tæerne. Og det lykkes så i mere eller mindre godt omfang. Jeg tror lidt som kan man sige, sangskriver eller krøniker, ikke? Så når man sidder sådan og skriver om den tid, man lever i, som jeg jo gør, når jeg skriver mine sange, det har været lige pludselig, så var der ikke en masse forskellige historier at skrive om. Der var ligesom bare den samme historie, der hele tiden alle snakkede om, altså den her coronavirus og krise. Og der synes jeg helt klart som kunstner, eller hvad man skal kalde sig selv, som barde, eller som krøniker, eller historiker, så må man jo ligesom tage den udfordring op, så må man ligesom beskrive det, der sker. Jeg opdagede i hvert fald, at det ligesom blev komisk, uden jeg ville det, når jeg skrev om nogle af de her ting, fordi det var så langt ude. Altså meget det her med, at vi alle sammen skulle have masker på, eller at man ikke måtte mødes. Der var de her latterlige historier om en kvinde og hendes børn, der fik en bøde på 3.000 kroner, fordi de satte sig på en bænk i et område, hvor der var forsamlingsforbud. Så tiden blev jo også bare sådan tragikomisk. Så det var som om lige pludselig, at hele verden blev sådan et teaterstykke af Bertolt Brecht, eller sådan et skuespil. Og at det egentlig blev meget nemt for sådan en troubadour som mig at træde på scenen med Sønderjysk totalt en til en om, hvad der sker, fordi det var så vildt. Jeg behøvede ikke at pynte på noget overhovedet, ikke? Men sådan oplever jeg jo altid, det er med virkeligheden, men jeg synes, man behøver slet ikke at pynte på den. Den er jo så vild i forvejen, så desværre så fik jeg ikke skrevet om hende moren og hendes barn, der fik en bøde på 3.000 for at sætte sig på en bænk. Men jeg prøvede at skrive om nogle af de andre ting, men der var jo mange. Jeg fik heller ikke skrevet om de der historier i Peru, tror jeg, om mennesker, der blev begravet i papkister, fordi de ikke havde mere. De kunne ikke nå at lave trækisterne, så de smed folk ned i papkasser. Begrave sin mor i en papkasse, det var også et ret vildt billede, som jeg synes siger meget om den her krise, måske på et mere globalt plan. Da jeg lavede albummet, så vil jeg også gerne prøve ligesom at skrive om, hvad der er noget, der skete uden for Danmark. Jeg kan ikke prøve ligesom at begrænse det til, hvordan, fordi vi har jo været meget forskånet indtil videre her i Danmark i forhold til andre lande, som for eksempel Peru. Ja, det er en vild tid, men det synes jeg nu altid, det har været. Altså verden er et vildt sted at leve.